I dag vil jeg finde ud af, hvordan samfundet har udviklet sig inden for de seneste år, og mere præcis, hvordan senmoderne samfundet er opsat. Skal det her vej? Her i dag med professor Frederik Lose, og jeg vil egentlig finde ud af, hvad handler kulturel frisættelse egentlig om? Det skal jeg fortælle dig, Morten. Den kulturelle frisættelse skete i løbet af 1950'erne i takt med afskedet med traditionelle samfund og indførelsen af det senmoderne samfund fandt sted. Denne generation, som voksede op i denne periode, skulle selv danne deres egne traditioner, værdier, normer, sociale grupper osv. Der er ikke noget, som binder det enkelte individ, forældrenes baggrund samt holdninger, som blev mere relevante. Mennesket er blevet mere frisat, Morten. Jeg står her med gruppeformand Oliver Jensen inden for Thomas Sige-fængruppen, og jeg vil egentlig høre ham. Oliver, hvad mener Thomas Sige egentlig med subjektivering? Ja, individets behov for at involvere andre mennesker i sit følelsesliv. Igen her er Facebook et godt eksempel. Man kan poste statuser, som ens Facebook-venner derefter kan kommentere og like det. I samfundet er vi meget opmærksomme på, hvad andre tænker om os. Interessant. Hvad mener Thomas Sige med begrebet ontologisering? Mennesket forsøger på at finde mening med livet. I det senmoderne samfund, der bærer præg af forandring, er der mange, der søger sociale fællesskaber baseret på normer, værdier og tydelige traditioner. Religiøse sociale fællesskaber er eksempler på disse, da denne form for socialt fællesskab ofte har en stærk holdning til, hvordan læring skal forstås. De faste normer og regler hjælper individet til at forstå sig selv. Nå. Det var mange interessante ord. Men hvad mener Thomas Sige egentlig med pontificering? Billedet jeg, kære Morten. Det er ifølge Sige en forlængelse af individualisering i det senmoderne samfund. Det vigtige er, at man kommer ud på kanten, derude hvor man mærker, at man lever, Morten. For et individ, der forstår pontificering, handler livet om spænding, magt og identitet. Jeg står her med en tilfældig pige, jeg vil høre. Ifølge Lotte Foghs artikel om kvinderne i nutidens samfund, bruger de så alt for meget tid på dem selv i forhold til det engang gjorde? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at pigerne her, specielt det her gymnasium, de går alt for meget ud af, hvordan de ser ud, i stedet for deres uddannelse. Nå. Og til sidst kan vi altså konkludere, at ifølge Lotte Foghs artikel vil vi altså mene, at piger nu om dagen bruger meget mere tid på dem selv i forhold til deres studieorientering. Og en anden ting, vi ligesom kan konkludere og tilføje, det er, at især Thomas Sige og Ulrik Bæk var mere pessimistiske i deres fremtoning omkring deres teorier, skal vi sige det sådan, og Giddens, der især var realist, men også samtidig en smule optimistisk på visse af sine punkter og aspekter. Så det er det, vi har at konkludere for i dag. Og tak for i aften.